Nu er vi klar med tirsdagens Nordjylland Live. God aften og velkommen. Nordjylland Live. Hans kongelige højhed, prins Henrik, afslørede i dag et af sine kunstneriske værker. Abstrakt torso hedder det, som nu kan opleves i Aalborg. 20.000 brændeovne er kasseret på grund af alder. Det betyder ekstra travlhed hos Morsø Jernstøberi, fordi de gamle skal erstattes af nye. Din nye bil overvåger dig. Vi ses.